Nej, vi gør ikke. Jeg har et godt Nej, Benno, lad være med at finish ham, når det er. Benno, lad være med at finish ham, når det er. Nej, lad være med at dræbe ham. Du skal ned på en strandtur. Strandtur. Ja, okay. Jeg er ked af det. Lad være, din lille Mew. Hej! Det er kraftigt med det, du får det der. Det er det, du får.